Jamen, velkommen til det sidste foredrag her på instituttet. Og det bliver også sendt ud på Crowdcast. Altså, med hensyn til billedet, så hvis jeg lægger mere, så bliver teksten måske lidt tydeligere, men så kan det ikke optages, så derfor er det sådan en balance mellem det mørke og det lyse. Jeg vil gerne tale om måske lidt provokerende titel, altså reklamekultur eller klimakultur. Og det er jo meget op i tiden, det med klima, men det er jo også godt at se det i lyset af de kosmiske analyser, altså i forhold til Martinus' analyser. Og jeg lidt om min baggrund. Altså jeg er født i Holland og færdiggjorde min studium økonomi i 73, så det er en evighedsside, som jeg må være en gammel mand efterhånden. Men. Og flyttede i 75 til Danmark, og så har jeg beskæftiget mig meget med instituttets administration, og også med værket, eller med deres analyserne selvfølgelig. Så det er også det, jeg... det var en for hurtigt. Altså, og jeg har jo virkelig været meget optaget af den der, som jeg kalder spændingsfelt mellem økonomi og analyser, eller kosmologi. For det sådan, kan man godt opfatte som lidt modsat økonomien, og så analyserne, det er jo sådan en anden perspektiv på tilværelsen, kan man sige. Så det er jo på en måde spændende at få, hvordan kan man praktisere analyserne inden for økonomi, og samtidig, hvordan skal man tilpasse analyserne til økonomien. For vi lever jo stadigvæk i det samfund, vi er omgivet af, og det bliver også betinget, vores forudsætninger bliver også betinget af de økonomiske forhold. Så det er en gensidig vekselvirkning, kan man sige, som der kan siges meget om, men der kommer jeg så senere ind. Og så også økonomi, der drejer sig i nøddeskal, altså meget hurtigt forklaret, så de menneskelige handlinger i forhold til det, som man i økonomien definerer, at der er et ubegrænset behov, og så er det begrænsede midler. Så kan man sige, når man har læst analyser, og har hørt Martinus, så synes han jo ikke, at der er begrænsede midler, men det er så økonomien går ud fra. Og det er det spændingsfelt selvfølgelig, at man hele tiden bliver udfordret, at man har behov, man oplever nogle behov, men der er begrænset af midler at opfylde disse behov. Og det er sådan det spændingsfelt, økonomien virker indenfor. Og så kigger vi lidt på, hvad handler Martinus' værk om? Jamen det er jo, man kan sige kort sagt igen, hvem er vi? Hvor kommer vi fra? Hvor går vi hen? Og hvordan skal vi leve? Det er sådan meget kort formuleret det, altså Martinus' analyse drejer sig om. Den går for hurtigt, eller jeg trykker, jeg ved ikke, hvad jeg gør. Så er det jo, at vi jordmennesker, vi er på vej fra vi er på vej fra dyr til menneske. Og det er den udvikling, som præger vores samfund i øjeblikket. Og man kan se, at denne udvikling den bliver præget af særlige energiforhold, og dem er jo vist så her i symbolet. Der har Martinus jo, kan man sige, analyseret forskellige energier, og den røde farve, det er så instinktenergi, orange er tyngdeenergi, gule farve er følelsesenergi, grønne farve er intelligensenergi, så får vi den blå farve, intuitionsenergi, og lys indigo, det er så hukommelsesenergi. Så hele tilværelsen er opbygget af disse seks energier, men man kan se, at det er det, der vises på tværs her, at afhængig af, hvor man befinder sig, om man befinder sig i planteverden eller i dyreverden, så er jo kombinationen af energierne er lidt forskelligt. Man kan se, at nogle energier de går opad, og nogle er aftagende, og så er det hele tiden det spil. Altså nogle energier er i kulminerer, og andre energier er opadgående, og to andre er nedadgående. Så det er hele tiden et forhold af de forskellige energier, som præger, altså betyder på hvilket
udviklingsområde du er i udvikling, eller på hvilket trin du er i udvikling. Og hvad skal man sige, det er så det symbol hedder så der også så grundlæggendes kombinationer. Og så de forskellige kombinationer af grundenergierne så præger så de forskellige tilværelsesplaner. Så kan man sige, at på vores nuværende udviklingsniveau, vi er så i dyreriget, og man kan sige, at helt i overensstemmelse med naturvidenskaben, så har jordkloden jo gennemgået en mineralfase. Ja, den driller. Jeg lægger den ud, så. Altså, man kan sige helt, jordkloden er gået en udvikling fra mineralepoke til en epoke, hvor den er domineret af planter, og så en epoke, hvor den er domineret af dyr, så dyr, det er dyreriget, hvor dyreriget dominerer. Og det er netop i den epoke, vi befinder os i øjeblikket. Her ser du jo, det er jo på Island, hvor en vulkanudbrud, som er i gang. Og man kan se, det er kun mineraler, altså det er det specielle på Island, man kan opleve, at der er kæmpe områder, hvor der er kun mineraler. Det er en mineralverden, der er ikke nogen planteverden. Og der var tilfældigvis nogle græsstrå her, men det kan man ikke se. Men som det symboliserer så en mineralverden, og sådan har kloden jo også, i sin første udvikling har det jo været lige som solen, det er kun ilt og mineraler, som så størkner, og så bliver til en fast planet. Og den udvikler sig altså til en plante, en planet, hvor plantevæsener dominerer, og nu er vi så i en fase, hvor dyreverden, hvor dyrene så dominerer vores tilværelse. Og den udvikling fortsætter sig så til de mere åndelige verdener, til det rigtige menneskerige, og så til en tilværelse, som bliver præget af mere åndelige indhold. Så vises det her, at det er et symbol, som Martinus har tegnet, og jeg har sådan set viser her det originale, så farverne passer ikke helt sammen med det første symbol. Men man kan se, tilværelsen er jo præget her af den orange farve, og det er dyreriget. Se. Ja, jeg gør jo ikke noget. Jeg tror, den automatisk skifter, er det det? Jeg tror på, den skifter automatisk på der, på selve. Nej, men jeg mener, det er jo, hvad hedder det? Det er selve PowerPoint, som skifter automatisk. Ja, nu kan du ikke skifte med den her mere. Så bruger du den i stedet for. Ja, men den skifter stadigvæk automatisk, ja, tror jeg. Nå, men vi er færdige med den, ja. Så dernede. Det er så, man kan se, den tyngdeenergien af den orange farve dominerer. Og så er det jo herude, så er det den næste energi, som vi er på vej til. Det er jo følelsesenergi, den gule farve, så den grønne farve, den er ikke så tydelig. Se, den skifter af sig selv. Hva? Ja, men det er jo så, det sidder her i programmet. Okay. Vi skal huske, det er den, vi er på, ikke også? Men jeg tror, der må være noget med nogle overgange. Ja, du skal de er sjov der. Er det der? Nej, det er overgange, du har ret. Ja, og så skal den manuelt der. Hvor står det? Du skal den der, ved klik på musen, og den skal du fjerne, den anden der, den nedunder, der. Den er effektvæk, sådan der. Og så på alle, og så anvendt på alle. Anvendt på alle. Og hvad med varigheden, er det lige meget? Nej, det er overgangen. Okay. Lad os prøve det. Ja. Og så tilbage, var det her? Nej, vi var en tilbage. En tilbage, en op. Den der. Ja. Og hvordan er det, man kommer ind på den? Den er der allerede. Den er der. Nå ja, den skal vise. Nu tror jeg bare, den starter forfra, det er det. Der var den. Eller hvad? Ja, ja. Okay. Men så kan du godt bruge den her lige. Ja. Ja, undskyld afbrydelse.
Men altså, det var jo den gule farve, det følelsesenergi, og så går vi frem til intelligensenergien, den grønne farve og den blå farve med intuitionsenergi, og så videre kommer jo hukommelses, den mineralverden, men den er jo tegnet derind. Så det, her har Martinus har lavet faktisk en hel serie af disse symboler, hvor man så ser, det er så her dyreriget, der dominerer, og så en, hvor mineralverden, og så planteverden, og så de åndelige verdener, fremad, hvor er det så følelsesenergi, så det rigtige menneskerige, og så intelligensenergien, og så videre. Men det nu skal vi tale lidt om, så har jeg et citat fra gavekultur, og det når man gør sig, man må gøre sig klart, at den jordiske menneskehed endnu står på et så lavt udviklingstrin, at det i stor udstrækning er en livsbetingelse for dens enkelte individer at være selviske. De eksisterende myndigheder med deres lov og retsvæsen er endnu ikke nået frem til en sådan position over for den herskende egoistiske eller dyriske grådighed i individets kamp om værdierne, og de med disse forbundne materielle goder, at de har kunnet skabe tid, ro og tryghed for de enkelte individer til at udvikle sig i uselviskhed. Og det vil sige, at selve livet, det består jo, eller hvad skal man sige, eller den bestående samfundsorden, den bliver dermed en kamp om værdierne. Så det er vores, hvad skal man sige, vores endnu primitive, hvad skal man sige, mentalitet, som gør, at vi også samfundsorden, at vi er nødt til på en måde at være selviske, men vi er på vej til at blive mere og mere uselviske. Så har det selvfølgelig nogle konsekvenser, og man kan sige, at det er en kamp om værdierne, men alle værdierne er jo beslaglagt. Så kan man sige, så analyserer Martinus, eller hvad skal man frem til, hvordan kan man så få fat i de andres værdier? Og der starter jo med, at det helt primitive, det er så, at man røver, at man tager dem simpelthen med vold og magt. Det er det mest primitive. Så kan man sige, at det er jo, så det næste trin, det er så tyveri, fordi det er sådan i det skjulte, så man gør det ikke med vold og magt, men man gør det om natten, eller når de ikke er hjemme, så kan man lige tage noget. Men da de begge dele er de strafbart, så prøver man så at undgå det, så man er nødt til at bruge mere raffinerede metoder til at tilegne sig de andres værdier. Fordi som sagt, alle de værdier er jo beslaglagt af forskellige mennesker eller forskellige væsener på kloden. Så hvis man vil have noget, så skal man jo på en eller anden måde erhverve det sig. Og det er det interessante egentlig, at det er jo ulovligt, eller det, hvad skal man sige, det er jo ikke godkendt af retsstaten, at man tager jo tingene fra, hverken som i form af røveri eller tyveri. Men det sjove er jo, eller ikke, det er ikke sjovt, men interessant er, kan man sige, at mellem staterne, der er det stadigvæk tilladt. Og det ser vi netop i form af krig i Ukraine, at det, hvad skal man sige, det som er mellem mennesker, ikke er tilladt, det er tilladt mellem staterne. Men som Martinus skriver, det er jo mangel på en international accepteret retsstat, eller en dommer, en retsinstans, som er internationalt og fælles. Så er det jo, at både røveri og tyveri er jo forbudt, så kan man så sige. Jamen, så er det jo en anden metode, hvor man kan tilegne sig værdierne. Det er så ved hjælp af usandhed, og det er så bedrageri. Og det er jo egentlig, hvis vi ser fjernsyn i vores dage, så er det ret populært. Der er jo mange, der prøver med billeasing eller bilsal eller forskellige, du kan risikere at få mails eller sms'er, som er fup. Altså det er som form for bedrageri, hvor man prøver altså at, hvad skal man sige, med usandhed at friste nogen til at reagere, og så tager man værdierne. Så man sælger for eksempel, ja, det er også eksempler på, at man vil gerne have en lejlighed, så skal man betale forud. Og når man så regner med, at nu får man lejligheden, så viser det sig, at der er en helt anden, der ejer lejligheden. Så på den måde kan man jo også tilegne sig. Og så er det jo en fjerde metode, og det er så
det kalder Martinus så gave, en reklame som gavepropaganda. Og jeg skal komme lidt nærmere ind på, hvad det præcis betyder. Fordi man kan sige, hvordan bruges reklame? Jamen reklame bruges jo i, hvad skal man sige, mange forhold. Altså man kan sige, vores fordeling af værdierne, den er ufuldkommen, fordi vi er ufuldkommen i et ufuldkommen samfund. Så fordelingen af værdierne er også ufuldkommen. Og selvom man har jo et forretningsprincip, men det betyder jo forretningsprincippet i sig selv i kosmisk betydning, det er jo lige værdi for lige værdi. Men på grund af den ufuldkomne samfundsstruktur, så findes der en anden bytning af varer sted, hvor man betaler en større værdi og får fat for en mindre værdi. Så Martinus analyserer sig frem til, i princippet skal det være lige værdi for lige værdi, men i virkeligheden, så er det i mange tilfælde, eller næsten alle tilfælde, så betaler man en større værdi og får en mindre værdi. Så man betaler for meget, kan man sige. Altså, man kan også kalde det overpris. Og det er så på grund af den ufuldkomne samfundsstruktur. Og der er det jo, som der er skrevet, at forretningsverdenen har til genialitet udviklet en metode til at kamuflere den der form for forretning. Altså, han kalder det en beskyttende kamuflage. Og der har man fået hjælp af reklame som sådan. Det er ikke kun reklame, men reklame hjælper med til at, hvad skal man sige, at vi tror, vi betaler den rigtige værdi, men i virkeligheden betaler vi en overpris. Se, og der har jeg så et godt eksempel på her. Vi kan se en reklame fra Lille. Og når vi ser, nu skal jeg se, om det er okay. Se, der står jo, man får jo 140 ml gratis, og der får man 250 ml gratis. Og der får man et produkt, hvor man får minus 59%, så det er halve, hvad skal man sige, den halve pris. Men så kan man sige, jamen er det virkeligheden? Altså er det rigtigt, at man, for det her Martinus analyserer sig frem til, at jamen egentlig vil det sige, at man betaler så man betaler for en mindre værdi, men man får en større værdi. Så det vil sige, at det er egentlig også fup, fordi man betaler, og man får mere, end man egentlig betaler for. Men hvis det er tilfældet, hvis det kan lade sig gøre, hvis altså, hvad skal man sige, en virksomhed gør det strukturelt eller hele tiden, jamen så må de jo få underskud, fordi de giver hele tiden noget væk. Fordi, hvad skal man sige, den der betaler for lidt egentlig, her vi får gratis, det vil sige, at vi får noget uden, at hvad skal man, vi får noget foræret. Men hvor kommer den foræring jo fra? Så rent logisk går det jo ikke op, at de giver noget væk, men de får alligevel overskud til sidst. Så selvfølgelig lægger det skjult til de andre priser, det er jo klart, men altså princippet går jo ud fra, at man, hvad skal man sige, man bruger, som Martinus kalder det, suggereringskunst. Man suggererer folk, at de har en fordel ved netop at handle ved det her firma eller i den her butik. Og så man kunne tro, man får en fordel, men i virkeligheden er det jo, at man betaler jo samlagt, betaler man en overpris, for ellers som sagt vil så firmaet gå konkurs. Så det er så, at det med overpris og underpris, og så at man betaler jo for, hvad skal man sige, reklame fortæller, at man betaler en underpris eller en mindre værdi for en større værdi, men i virkeligheden betaler mere en større værdi og får en mindre værdi i stedet for. Men det skal ikke opfattes som en kritik af det enkelte virksomhed eller personer. Det er jo et udviklingsspørgsmål, så man kan sådan set ikke bebrejde nogen. Det er jo en fase i vores udvikling, som her beskrevet. Så er det jo også en interessant emne i den sammenhæng, det er jo reklamekultur og internet. Og det er jo fordi, som sagt, altså i forhold til Lille, eller
almindelige fødevarebutikker eller supermarkeder, de bruger jo reklamer som hjælpemiddel til at få friste ind til at være kunder netop hos dem ved at tilbyde varerne til en underpris. Men udviklingen går jo egentlig meget videre, og når vi beskæftiger os med altså det, vi kalder når vi kalder Big Tech, eller the Big Five, og det er Amazon, Meta, som er Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp, Alphabet, Google. De har jo ændret navnet, Google og Facebook, det derfor. Og så Microsoft og Apple, de har til sammen en årsomsætning på 1200 milliarder euro. Så det vil blive, altså hvis du vil regne det ud i kroner, så skal man gange det med cirka 7,5 eller 7,4. Så bliver det jo værd for mere end 800 milliarder kroner. Så det er jo kæmpe beløb. Og det interessante er jo, at det er netop det, at man i mange tilfælde med de der internetfirmaer, at de tilbyder jo sådan øjensynligt gratis tjenester. Altså hvis du tænker på Google, du kan jo mail, du har faktisk, jeg tror de har cirka 20 eller 30 forskellige tjenester tilbyder oversættelse og mailkorrespondance, og du kan, ja, altså det er utrolig mange muligheder. Også cloud-funktioner, hvor du kan lagre dine billeder i cloud. Og øjensynligt er det jo, hvad skal man sige, er det jo gratis, men det er det jo i virkeligheden ikke, fordi de samtidig ved hjælp af cookies, så skal man sige, samler de oplysninger om din person eller din computer. De siger jo i dag, at det går meget på, at de kan genkende computeren og ikke så meget personen. Og det vil sige, at dem kan man jo sælge, altså de der oplysninger om de forskellige personer, altså hvad en person jo søger på, hvad en sælger, køber på nettet, hvilke sider han besøger, det kan man alt sammen lagre, altså, og hvad skal man sige, der er faktisk firmaer, der handler med disse data, det er så data brokers, som forhandler simpelthen disse oplysninger til andre firmaer, som så kan bruge dem. Og man kan sige jo, at det har jo ledt til, at især fra myndighedens side, har man jo synes, at de der firmaer har simpelthen alt for stor magt, og man vil så inden for EU, så har der for nylig været også en artikel, der kræver opgør med det digitale vilde vesten. Det er fordi, der er ikke særlig meget lovgivning på området, så det vil også sige, at de forskellige firmaer har bedre mulighed for at gå ind i de forskellige områder, uden at der er nogle begrænsninger, fordi der er ikke nogen lovgivning. Og så nu skal tøjlerne om Google, Facebook og Amazon strammes. Og der her den 23. april, der har faktisk ministerrådet og parlamentet har vedtaget, at de får en ny Digital Service Act, som begrænser jo mulighederne, man skal have en bedre mulighed for at klage, og det bliver det firmaerne, som bliver ansvarlige for indholdet, og ikke de enkelte deltagere, eller de enkelte folk, der er på har en konto eller en profil. Og så er der også en anden, de har også i forvejen vedtaget en Digital Markets Act, som begrænser konkurrence. Og for eksempel, nu står der Apple Pay og NFC, det er så near field communication. Det viser sig jo, at Apple har jo begrænset, altså de har jo indbygget en spærring, så man kan kun bruge NFC, som er jo en mulighed til at kontakte en andet apparat. Det har de så begrænset til Apple Pay, så andre betalingsfirmaer kan ikke bruge den. Og lidt af det samme har Google jo gjort, at de har forinstalleret søgemaskinen på Android-mobiler. Så det vil sige, at du simpelthen bliver forpligtet til at bruge en bestemt browser. Så det er sådan nogle ting, som man fra myndighedens side vil begrænse, fordi det begrænser konkurrencemuligheder. De andre firmaer har jo ikke mulighed for, hvis man selvfølgelig forinstallerer eller forhindre andre firmaer til at arbejde med de samme funktioner. Og
lige for at illustrere netop den store magt, de har, det har man jo her, at det er så børsværdien, det er så ikke omsætningen. Men du kan se, at Apple er jo i øvrigt, er det nu på grund af oliekrisen, er det jo Aramco, sådan oliefirma, der har den største børsværdi, så de lige steget lidt over Apple. Men du kan se, det er jo kæmpe beløb, hvis du ser nederst, så er det bilindustri, medicinalindustri og fødevarer, de er så meget mindre, og hvis du lægger det sammen, så er det tech-giganterne samlet, de har en værdi af 8.410 milliarder euro, så det er jo virkelig kæmpe beløb. Og man kan se, at de dominerer i så høj grad, at de andre industrier bliver underlagt, også deres, fordi de dominerer hele, hvad skal man sige, den elektroniske infrastruktur, dominerer de i så høj grad, at bilindustri og fødevareindustri og medicinalindustri, de bliver afhængige af dem med hensyn til deres infrastruktur, den digitale infrastruktur. Men det var jo bare sådan et eksempel. Nu skal vi også snakke lidt om klimaet. Og vi er jo ikke så, hvad skal man sige, de fleste også er vel klar over, at vi har en klimakrise. Hvis vi ser os omkring, så er det jo flere steder på kloden, er det jo tørke, storme, stigende vandstand, oversvømmelse, brande og hedebølger og andre former for ekstrem vejr. Og det har kostet menneskeliv, ødelagt hjem, og folk har ingen mad eller har tabt deres egen dele. Og der var flere og flere, der anerkender os, at vi har en klimakrise. Og jeg har kigget lidt på nyhederne de sidste par måneder, og så var det jo i februar, der var der ekstrem tørke i Spanien og Portugal. I marts, der var der historiske oversvømmelser i Australien. I april, der var en ekstrem hedebølge i Indien, og den fortsætter faktisk endnu. Og mellem 45 og 48 grader Celsius, altså det helt utrolige temperatur. Den 5. maj, der registrerede man ekstrem vejr i Europa, tørke i Norge, oversvømmelse i Spanien, Valencia 200 mm på 24 timer. Ja, vi ved jo, vi taler allerede fra skybrud, når der er, så er det 20 mm på et kvarter, tror jeg. Så det er en tiende del. Og 16. maj, der var der nyhed om, at den værste tørke i 40 år i del af Kenya, Etiopien og Somalien, 15 millioner risikerer sult, og 2 millioner børn risikerer at dø af sult. Danmark har lovet i den forstand ekstra støtte til 140 millioner kroner. Den 17. maj, der var der i Irak, havde der været 8 støvstorme inden for en måned, og det skyldes, siger de så, at der er jo dæmninger i Iran og Tyrkiet, men det er også delvis på grund af global opvarmning. Så man kan sige, at der er jo ingen tvivl om, at kloden bliver hærget af mange klimamæssige udfordringer. Hvordan er klimakrisen så opstået? Jamen det er sådan set, kan man sige, altså det vigtigste årsag, som Europakommissionen har konstateret, det er jo drivhuseffekten. Og drivhuseffekten, det er jo på samme måde, som du har et drivhus, så holder det på varmen. Og det er jo forskellige gasarter, som så fungerer på samme måde som glas i et drivhus, og de holder sig simpelthen på varmen. Og det vil sige, at kloden opvarmes mere og mere på grund af de forskellige gasarter, vi bruger. Og en af, hvad skal man sige, de findes naturligt selvfølgelig, men også på grund af den menneskelige aktiviteter. Og det er jo især selvfølgelig landbrug og produktion og alle opvarmning. Altså alle de ting er jo med til at hvad skal man sige, at øge antallet af mængde af drivhusgasser i atmosfæren. Og man kan sige, som nævnt til sidst, at årsag til den øgede udledning, det er jo forbrænding af kul, olie og gas, fældning af skov, øget husdyravl, brug af gødning og brug af fluorholdige gasser. Så det er alle de ting, som samlet bidrager til, at jordkloden bliver opvarmet, og på grund af opvarmning får vi så ekstreme vejrforhold. Så er det jo en
IPCC, det betyder jo Intergovernmental Panel for Climate Change, og det er jo en FN-organisation, som samler videnskabsfolk, som så rapporterer eller skriver rapporter om de forskellige forhold vedrørende klimaændringer. Og der er jo, skal vi sige, for nylig kommet et sidste rapport, også i april her, hvor det viser sig, at det er stadigvæk mulighed, at vi har mulighed for at begrænse altså temperaturstigning, som helst, altså det er det videnskaben anbefaler med 1,5 grad, men der skal virkelig handles meget hurtigt og meget bredt, altså der skal virkelig ske mange ting, fordi man kan sige, at hvert år, altså, og det er jo også den, hvert år kommer der mere og mere CO2 på grund af vores udstød, altså de forskellige ting, vi producerer, vores landbrug og så videre. Så den kurve skulle jo helst knækkes inden 2025. Og faktisk skal vi inden 2030, skal vi udslippe af drivhusgasserne, skal skåres ned med 43%, så det er virkelig meget, så kan man sige, det er meget alvorligt, i hvert fald ifølge videnskabsfolk, og der er faktisk flere hundrede, som har skrevet rapporter, og som har, har været med til at formulere disse, både jagttagelse, men også de forskellige muligheder, man har for at begrænse udstød fra atmosfæren. Og her kan man se, altså jeg kunne desværre ikke finde en engelsk, men det er på hollandsk, men der kan man se på, hvis man starter i året 1, så er det til 1850, der faktisk temperaturstigning er nogenlunde, altså den er meget begrænset. Så kan man se de sidste 150 år, så fra 1850 til 220, der stiger jo simpelthen temperaturen jo eksponentielt. Og det er den, der bliver man virkelig klar over, at der er virkelig sket meget, og det er selvfølgelig der, hvor den industrielle revolution starter, hvor man begynder at fyre op under de forskellige fabrikker, at temperaturen jo stiger virkelig maksimalt, kan man sige. Og det er den stigning, som man så, som de der videnskabsfolk, som har beskæftiget sig med det, så vil prøve at forhindre, eller den skal jo udstød, skal jo simpelthen begrænses. Og man kan sige, at rapporten, hvordan kan vi stoppe det her, altså disse klimaændringer? Og rapporten er jo meget klart, at vi skal jo helt væk fra fossile brændstoffer. Det vil sige olie og gas og andre former for brændsel. Det skal vi simpelthen helt væk fra. Det var interessant selvfølgelig, fordi det er den vigtigste kilde for CO2-udslip. Og det interessante er jo, at krigen i Ukraine har jo faktisk både stimuleret, at for eksempel, altså, fordi den trussel, at Rusland vil lukke for gashanerne, og vi vil så gerne af med gas, har jo bevirket, at vi i højere grad begynder at søge efter alternative, netop også grønne energikilder, altså som vindmøller og solceller. Men det er klart også, at man i en overgangsperiode kan det være meget svært at, at finde de rigtige kilder, fordi man kan sige, at der er jo mange firmaer, altså som sagt det største oliefirma, det er jo steget, altså de har enorme gevinster i øjeblikket, fordi oliepriser er steget så meget på grund af mangel på forskellige energiformer, så man kan hurtigt blive fristet til igen, altså jeg ved for eksempel Australien, de er fuldstændig imod, altså de er meget afhængige af kul, altså de eksporterer kolossale mængder kul til blandt andet Asien, og de er jo ikke særlig interesseret i at afvikle det, fordi altså, der er jo hele området, der lever af netop kulindustri, så de vil jo nødig holde op med at producere, grave kul op og sælge det. Men det er jo alligevel, at det er også man skal også være bevidst i, at den største del af udstød finder jo sted, altså det er jo 10% af de rigeste mennesker, de har den største udstød, det er også
os, kan man sige, i Vesten, som forbruger mest, mens de fattige, de udstøder, har ikke så nær så højt et forbrug, og dermed har de også heller ikke så meget, hvad skal man sige, drivhusgasser. Men de lider jo mest under det, fordi det er netop i de mindre udviklede områder, hvor der er større tørke og oversvømmelse, altså hvor vi, hvad skal man sige, især i Skandinavien er vi jo ikke ramt særlig hårdt, kan man sige, af den slags ting. Så det er jo også det, at vi i Vesten har den største, forbrænder mest, kan man sige, men vi lider mindst under det, og dem, som sådan set er, hvad skal man sige, ikke har så stort forbrug, de lider mest under det. Det er sådan lidt, lidt ironi, kan man sige. Men det betyder faktisk, at det er meget væsentligt, at fødevaresystemer og kostvaner skal ændres, hvis man virkelig skal ned på et lavere niveau på, hvad skal man sige, forbrug af hvad hedder de der fossile brændstoffer. Vi skal jo begynde at vænne os til at bruge cyklen mere og mindre bil. Det skal jeg seriøst kørt fra Klint herop til, så det herned til, så det er også forbrug. Men det er virkelig svært, fordi vi skal også væk fra for eksempel den animalske produktion. Den kræver enormt meget ressourcer, som, hvad skal man sige, man kan løse. Egentlig, man kan løse det meget nemt. På en måde vil jeg sige, jamen, vi skal bare blive vegetar. Det er selvfølgelig meget nemt at sige, men det er ikke så nemt at gøre. Så der er man virkelig udfordret af, at teorien er én ting, men praksis er noget andet. Man kan godt ønske sig, at man bruger det offentlige mere, men man kan alligevel blive fristet, når der er regnvejr, så tænker man, ah, jeg bruger alligevel bilen. Så det er virkelig sådan en, hvad skal man sige, en balanceakt. Men det er virkelig, altså hvis vi skal det her til livs, hvis det så alt sammen er rigtigt, så skal vi virkelig ændre vores livsstil og adfærd. Og der er også det, at et meget væsentligt kriterie, som egentlig har været med til at stimulere al den udstød, som jeg netop viste her, på det der, altså det er jo kommet selvfølgelig af vores produktion, af, hvad skal man sige, at vi ønsker at opfylde vores behov. Så det vil sige, at altså det, for eksempel, altså det er jo helt klart, at alle regeringer har jo det der aksioma, at der skal være økonomisk vækst. Altså det er en meget væsentlig ting, at man kan vise, at bruttonationalt produkt, altså den samlede produktion i et land, bliver større år efter år, selvom der også kan være inflation i det, eller inflation bevirker jo, at tallene ser større ud. Men det er jo helt klart spørgsmål, er det, vil det også være, fordi man kan sige, at kan man virkelig afveje den indtægt, altså de penge, du får mere på et år, og man kan afveje det som en velfærdsforbedring, bliver din velfærd også bedre, fordi du får 100 kroner mere om måneden eller 200 kroner. Så det vil sige, at hele det spørgsmål er jo, står egentlig til, hvad skal man sige, jeg mener i fremtiden, der vil man se anderledes på det, fordi man ikke kan blive ved med at have hele tiden vækst. Hvorfor skal alting jo vokse hele tiden? Men det betyder selvfølgelig, at man giver afkald på, hvad skal man sige, på nogle instrumenter, som alle lande jo har brugt i mange, mange år efterhånden, altså at stimulere deres økonomi, så tingene vokser. Men det er jo ikke sikkert, at det altså rent altså, så kosmologisk set, at det er den rigtige vej at gå. Så har jeg en lille oversigt. Hvad kan man selv gøre for at begrænse det der CO2-udslip? Jamen, man kan for eksempel tage toget eller cykle på arbejde. Så kan man, nogle af de der tal, de siger jo ikke så meget, for man skal egentlig se det selvfølgelig i det store hele. Men det er bare for at vise, at vi sådan set kan gøre en forskel, selvom det er, kan se lille ud. Men så kan man jo spare 3500 kilo CO2. Og hvis du ikke tager på lange flyture på ferie, så kan du også spare 2700. Så når du kun spiser plantebaseret mad, så sparer du 850 kilo CO2 om året. Men man kan sige, at den sidste
at hvis du altid spiser vegetarisk, så sparer du halvdelen af det. Så der er forskel mellem, om du er vegetarisk eller helt plantebaseret mad. Man kan også sige, at man skal, og det er jo en væsentlig ting, men mange mennesker, hvad skal man sige, bor jo i huse, som er måske fra 50'erne eller 60'erne eller 70'erne. Der gjorde man jo ikke spor med isolering. Men det er jo helt klart, at det er jo en høj prioritering, burde det egentlig have, at med opvarmning af vores huse, at vi var mere energieffektive, så vi har bedre isolering og bedre opvarmningsmuligheder. Men det er jo selvfølgelig ikke så nemt, og det er også heller ikke billigt selvfølgelig. Men det i det hele taget køb bæredygtige produkter, som kan repareres, og som ikke skal smides ud, når de er i stykker, og så videre. Og genbrug er selvfølgelig også væsentlige ting der. Så er det jo, har vi egentlig en klimakultur? Ja, altså, det er næsten et retorisk spørgsmål, for det har vi egentlig ikke, fordi vi har aldrig været, altså det er først de sidste 20 år måske, vi har været fokuseret mere på konsekvenserne af vores forbrug i forhold til klimaet. Men vi har egentlig aldrig sådan, hvad skal man sige, være bevidst i, hvad der skete med vores klima i forhold til den forbrugskultur, som vi har haft. Og det interessante er jo, at når jeg sådan tænker over det, at stiller forbruget, som jeg så definerer som reklamekultur, over for klimakrisen, så kommer jeg egentlig tilbage til det citat, som jeg brugte i begyndelse, at vi på en måde jo, hvad skal man sige, er stadigvæk selviske, men at vi så skal øve os, altså det er min konklusion så, at vi skal øve os at være mere uselviske, fordi det mange af de der klimating, de er sådan set, at man giver afkald på noget, som er, hvad skal man sige, som er meget upraktisk i forhold til energiforbrug, men selvfølgelig er nemt, at man, hvad skal man sige, hellere tager bilen i stedet for cyklen. Det er jo en nemhedsproblem, kan man sige. Og der er det måske, at vi skal øve os at være mere uselviske. Det kan man så meget fint symbolisere med en tegning, som en person, der hedder Vitus, har lavet. Og der kan man så se, altså jeg vil sige, man kan sige, at på den her side, det er så klimakultur, og det er jo reklamekultur, det er så selviskhed, det er så symboliseret med reklame, og så klimakultur, det er så uselviskhed. Så her kan man se den balance, som vi befinder os i. Hvorhen skal vi vælge? Skal vi vælge det selviske eller det uselviske? Og der er selvfølgelig mange elementer i det. Men jeg synes, det er meget, hvad skal man sige, et meget fint eksempel på, hvor menneskeheden står i dag, hvor vi skal fravælge nogle ting og tilvælge nogle andre ting, som er måske ikke, hvad skal man sige, som er måske uselviske, men som har fordelen af, at man får et bedre klima, både man kan sige det jordklodens klima, men også det klima, som vi har i os selv, altså vores mentale klima, bliver formentlig også forbedret, når vi bliver mere øver os i uselviskhed. Og jamen, det var jo det, jeg ville fortælle jer. Så tak for nu. Og så tager vi en pause til, hvornår, Jonas? Skal vi sige en halv time? Ja. Så hvis der er nogle spørgsmål. Ja, kvart over fire. Er der spørgsmål, hvis der er?
Jamen, velkommen igen. Så skal vi lige høre, er der nogen spørgsmål? Ja, ja. Det er godt. Ja? Nå. Jeg vil bare lige høre med hensyn til, hvis Martinus nu havde været her. Hvad for noget? Hvis Martinus nu havde været her. Ja. Hvad ville han så have rådet mig til, og hvad ville han have rådet verden til omkring de ting, du taler om? Fordi man er jo sådan meget, man ser tingene, og man forholder sig til det. Men hvad ville hans gode råd være til det moralske og etiske i forhold til, hvor vi står som mennesker, i forhold til, hvor vi er på vej hen? Hvad kan vi deltage i, og hvad kan vi... Ja. Skal vi bare sidde og bede? Nej. Forstår du problematikken, jeg spørger om? Jo. Det var jeg lidt nysgerrig på, ja. Da jeg kom her i dag. Det er jo selvfølgelig... ja, det er jo ikke så nemt at svare på. Altså for det første må jeg sige, altså alt det, der foregår i øjeblikket, eller hvad skal man sige, hele samfundsordningen, altså verdenssituationen, altså det er jo én ting. Altså man kan sige, at Martinus har jo sådan, hvad skal man sige, forklaret, hvordan det er i øjeblikket, og hvordan det så bliver i fremtiden. Så han har ikke givet nogen løsninger på mellemfaciter, eller hvad skal man sige. Han siger, jamen situationen er sådan og sådan nu, og situationen, den bliver jo ikke ved med at være på den måde, den vil jo udvikle sig til i fremover til en anden situation. Så det er en ting. Og så er det jo, at man kan selvfølgelig, altså hvad kan man sige, hvis han kunne give personlige svar, så skulle han selvfølgelig sætte sig ind, eller hvad skal man sige, så skulle man personligt spørge ham, hvordan, og så er det afhængigt, hvad du fremlægger, så, som hans svar vil være afhængig af. Fordi man kan sige, på forskellige personer, man kan ikke svare, jo, man kan selvfølgelig have nogle, altså hans analyser er universelle, men udlægning af dem, altså for eksempel, altså når jeg siger, at man kan sige, at han opfordrer jo til næstekærlighed, men det betyder jo ikke for hver enkelt person det samme, altså hvis du forstår, hvad jeg mener, altså hvordan jeg så udfolder næstekærlighed, hvordan jeg så udfolder mig eller forholder mig til udfordring med hensyn til klima eller til reklame, jamen det er jo en personlig udfordring, ja, som, så det vil sige, Martinus analyserer jo ud, hvad det vi har nu, og hvor vi skal frem til. Og så er det os selv, der skal løse mellemløsninger, mellemfaciter. Og man kan sige, at det er jo ikke, hvad skal man sige, det er jo, altså vi kan jo vælge forskellige situationer, og det er afhængigt af den viden, vi har, og den indstilling, vi har selv, at hvor vi så selv vælger at hvad skal man sige, at være i. Og det kan man jo se, at man kan sige, at med indsigt til for eksempel til spisning af plantebaseret mad, eller vegetar, eller kødspisning, jamen det er jo afhængigt af os selv, hvad vi vælger, og man kan ikke, altså Martinus, altså det var på et tidspunkt, var der nogen, der stod og ryger, og så ville vedkommende jo skjule for Martinus, og han holdt cigaretten på ryggen, så sagde man til, ja, du behøver ikke at skjule, du må da gerne ryge, så han havde jo ikke nogen, hvad skal man sige, han var jo ikke sådan, at det må man ikke, eller det skal du. Nej, altså, man får analyserne, og så må man selv tage stilling, hvor man er hen i udviklingsprocessen. Og det er jo afhængigt af ens fortid og de erfaringer, man har gjort i det her liv. Og så vælger man efter det. Så det vil sige, at man også, de enkelte personer vil jo få forskellige svar egentlig, hvis man kigger nøje på, og man kan jo ikke en, for eksempel der, hvordan skal man give et eksempel? En, der er meget, en, der opfører sig på en bestemt måde, så kan man ikke pålægge personer, der pludselig skal opføre sig helt anderledes. Så det er jo, fordi man kan sige, det er jo påvirkninger udefra, som den person oplever, som han ændrer sig. Altså, man kan jo intelligensmæssigt kan man jo selvfølgelig analysere tingene,
Men rent følelsesmæssigt, så er det jo lidelseserfaringer, som gør, at man jo kommer på et andet niveau, eller medfølelse, og så man til at sige, man nænder ikke at gøre det. Og det er der, hvor man så, på grund af de erfaringer, man har, så kan man ikke nænde at gøre bestemte ting. Men der er selvfølgelig mange mennesker, der stadigvæk nænder at gøre det. Altså, nu er det jo et eksempel, man kan sige, at Putin, han kan åbenbart godt nænde at gøre, at masser af børn og voksne bliver slået ihjel, byer bliver ødelagt. Det tager han så åbenbart ikke nær til. Mens andre mennesker, men nu er det selvfølgelig stats, hvad skal man sige, sådan nogle folk, altså de har jo en anden indstilling, for de synes jo, ja, det er, hvad skal man, interesse og helhedens interesse, men jeg mener mig, mange mennesker vil jo ikke kunne gøre det der, så der kan man tydeligt se forskel. Der var også generelt med politikere, at de tager jo et stort ansvar, men man kan også sige, at nogle politikere tør måske nogen at gøre, som vi personligt ikke vil gøre, men derfor har vi heller ikke ønske om at være politiker, fordi det er meget udfordrende. Det er svært, at man kan sige, analysemæssigt kan man jo give nogle svar. Ifølge analyserne går den bestemt vej. Hvor man så personligt er på den vej, det kan jo, ja, så skal man jo kende personen bedre, men det kan man jo ikke rigtig svare på. Ja. Nej, men tak for forklaringen, men jeg tænker, altså jeg stiller det måske også forkert, fordi spørgsmålet, men det jeg vil frem til, det var måske mere det der med, altså analyserne er der, mm-hmm. og jeg er her på jorden ja. Nu, hvor jeg ser nogle ting, og jeg kunne ikke drømme om lige at gøre det og det, mm. men jeg skal jo kigge på det, mm. fordi ja. Vi er jo en del af verden. Jo. Og man kan jo, mange af de ting, du nævnte, der kommer jo nogle andre ting ud af det, ja. Som løfter folk. Mm. Blandt andet, at vi får lidt sparket hurtigt det der gas væk, ikke? Mm. Fordi det er vi tvunget til ja. På grund af en krig. Ja. Men vi skal stadigvæk kigge på det og sådan forholde os moralsk og etisk til det. Og det er måske mere det, jeg tænkte, at det kan være lidt svært, og være... Jamen, forstår du, hvad jeg mener? Jeg kan ikke finde mig at forklare dig andet, tror jeg. Men det er jo svært. Det er jo så det nemt. Tænker jeg mere på, hvordan han... Hvad ville han... Altså... Jo, men altså, nu var det jo hans opgave var jo at skrive de analyser. Det er så, med på, så, ja. Så det vil sige, det var hans hovedopgave. Og så vidt han er kræfter... Altså, han har jo talt med folk, som havde... problemer på en eller anden art. Altså flere hundrede faktisk. Altså i 50'erne, der er nogle gange, at der måske op til 100 mennesker om året, hvor han snakkede med. Så det er jo, han gjorde jo, hvad skal man sige, udover, at men hovedopgave var analysen, og altså, det skulle han selvfølgelig have foredrag og for at inspirere folk. Men udover det hjælper han også. Hvis han gik på gaden for eksempel og mødte nogen, der havde brug for hjælp, så ville han også have hjulpet. Så vidt han, men for eksempel, han sagde jo også, når han sad og skrive, og han hørte en sirene, så bad han, at vedkommende må så hjulpes på den rigtige måde. Så der, at man kan sige, vi har jo, altså det næste kærlighed, det betyder jo ikke, at vi så pludselig alle sammen skal rejse til Afrika, selvom, det, hvad skal man sige, man kan sige, der er brug for hjælp. Men vi kan jo ikke alle sammen pludselig rejse væk og sige, nej, nu skal vi til Afrika. Men næste kærlighed, når man definerer det begreb, så går det netop på næste. Og det vil sige, hvem er der nærmest? Så Martinus mente også, man skulle jo, altså hvis man har her i Danmark, så skulle man se der, hvor man bor og hvor man lever. Det er så familien og de mennesker, der er i og ens omgivelse. Det er ens næste. Så dem primært skal man så hjælpe dem. Og så hvis man så ikke, hvad skal man sige, hvis man var færdig der, eller der var ikke flere at hjælpe, så kan man udvide kredsen. For det er jo, altså næstekærlighed er, selvom det er et universelt begreb, er jo begrænset til ens næste. Og hvem er ens næste? Ja, det er den, der er nærmest. Og det er selvfølgelig klart, at der forekommer jo forfærdelige, altså masse ting, som man synes er skrækkeligt og forfærdeligt,
Men de foregår jo langt væk, så man ikke kan gøre ret meget ved. Så der er det jo, at vi som person jo må se, at hvad skal man sige, i samfundet og i vores nærmeste omgivelse, at vi kan opretholde en, hvad skal man sige, en vis mentalitet. Så det er jo, hvad skal man sige, det er jo ikke så nemt. Det er jo vanskeligt at finde, hvad man bedst kan gøre. Men altså, nogen kommer så til den konklusion, at de vil jo gerne arbejde med analyserne og hvad skal man sige og fortælle om det, eller have en studiegruppe. Der kan man jo stimulere og altså inspirere andre mennesker. Og andre synes måske, jamen, jeg vil gerne hjælpe nogen til at uddele fødevarer, eller hvad man nu ellers kan. Altså, der er jo mange ting i Danmark også, hvor man kan hjælpe dem, der ikke har det så nemt, eller som har ikke midler osv. Så der er jo mange valgmuligheder, men det er hele tiden afhængigt af, hvad man selv i forhold til ens omgivelse kan overkomme, og hvad man har mulighed for. Så det er jo selvfølgelig begrænset til det. Men det er virkelig et vanskeligt spørgsmål, fordi det er jo så individuelt, og det er også fuldstændig individuelt, hvad man selv har mulighed for og lyst til at gøre. Og det er også en væsentlig ting selvfølgelig, at man, det skal helst være noget, man har lyst til, så man ikke føler den pligt. Så, men jeg ved ikke, om vi kommer nogenlunde omkring det, men, eller om det er noget mere specifikt. Ja. Er der flere spørgsmål? Ja, men så siger vi tak for i dag. Og god weekend.